хайл өглөөмөгийн палет нь маш юу бид нас бол ингээд цаваа палет нь маш юу ирээд цаваа новина элиза эдвардс коллаб үзүүлсэн аав элиза эдвардс палет танаа дэ мэнис кэрапо гари паатин гитэгүй юу тоо гари паатин гиннерилаарми өглөөм бид нарсатсин таава яс айлгартын маярлан каллука айлгартилаарэрникуакка исиккапаамерэрникуакка тоо промолтин консилерлин консилеритул атерпара Maybelline Fit Me Concealer nummer 15. Det er ikke alt lagt til dig. Det er ikke lukket bjerget om at rykke ind og flandre. Kan det bare sige, at det er under hvor på UI? På. Den er det kan det bare sige, at det er tørre. Den er det mange ind i den tørre. Transition coloring. Der er man under en ikke tørre med back rolls af dit tørre. Mange sine er dagt til dig nok lige. Der er på sig, at de har et tørre nu, at du slinger sine, at du har blandt det her tørre. Kan de bare sige, at der er at du slinger, men mange til nok lige. Аллагаатаани инитсерсими синаагалорпо то анникитсоораараа амик унагнэртэ бист тсоора аамсина инитсиллугу то искэнг тикэллатсуакка кинерал каллуккан нангиллаг консилерэртаан атеккиннатсоора кэмэриас эри паллааннарама Minning mascara lægger det. Mascara til at bare med billig lær sensational. Det giver nogle andre ringe nogle andre isikker nogle ringe tøkker. Du har man under dream it at det tager bare. Du må stoppe. Sig mig den. Du under liner jeg ringer op. Du har jeg det min egen så. Du må stoppe med det tager. Det er også sådan, at jeg ikke kan lide, at du har blandt det alene. Det er mig under Anastasia. Det er Proud Child, det er Medium Brown, at du lide. Gå her. Det er lidt tryk. Det skal nok nu i sig. Bronzer er det, fordi det er bare Anastasia Beverly Hills Powder Bronzer. Det skal nok. Så er det ikke bare, så skal nok så. Skal ikke nok. Skal ikke nok nu. Highlighter du lidt til vågner. Dose of color Fuego. Tungere du mig ind under nærlinger det. Tungere du sig til når du slunger. Under en tier for start kosmetik til min gang i at blive udstedt til vågner. Ja, regner du alt ind under rap? Yes. Grønner jeg sig ind under rapen. Like og subscribe på en af de der også kunne gå. I dag rigtig til kammerat til sig lige subscribe på Connected. I kan hjælpe til at se mig. Kis. Og du har noget i sin op. Yes. Grønne røg til subscribe på den nu. Nu der er jo med jer. Like og sådan her ved. YouTube. Subscribe på sådan her. På kammerat til dig rigtig til det. Ja. Men. Så vi kunne. Nå som er på YouTube. Ja. Grønne røg til. Bye.